Det er meget underligt at komme hjem med sådan et menneske mere, end man var, da man tog afsted. Og så tænker jeg, wow, nu er man sgu 3, ikke? Man er 3. Man er ikke 2 mere. Der er ikke noget, det er bare, nu er man 3. Ens parforhold bliver nok udfordret, som det aldrig er blevet udfordret før. Jeg synes også, det er tit, at kvinderne bliver sådan lidt, nu har jeg fået et barn, og nu er det mig, der sørger for, mit barn. Og det var meget sådan med, at jeg pludselig følte mig meget som Sancho Panza. Og Andrea var Don Quixote, ikke? Og jeg var den her lidt kiksede, tykke fyr, der rider på æslet ved siden af. Men det er klart, at problemerne kommer også med barnet. Altså, jeg havde ikke haft skyggen af et skænderi med min kæreste, indtil vi kom hjem med det her barn. Det første år eller 2 i et barns liv, det er jo, i hvert fald det første år, det trækker jo tænder ud. Både fordi man skal finde sig selv som forældre, og man skal finde hinanden. Men det er svært, ikke? Så, du ved, han sover stadigvæk inde på soveværelset, så hvis det, der foregår derinde, det er i hvert fald stille og roligt, så kan man gå ud i stuen, og så nogle gange, så vågner han med det hele, ikke? Altså, der er dage, hvor man bare sådan, nå, det skulle fandme bare ikke være i dag, altså. Når jeg sidder og siger, at det var fantastisk, så var man 3, og så var man familie og sådan noget, ikke? Så glemte jeg også at sige, at så træder man også ind i den der seksuelle ørken, ikke? Og der er ikke noget. Du er bare nummer 3 i køen, du skal trække et nummer, og så bliver du måske kaldt ind, ikke? Jeg kan også bruge det, hvis jeg føler, at jeg har været hunset lige lovligt meget rundt med, så er mor og far bare lige er blevet bedt om dit og der, så kan jeg satme lige, give hende en omgang, så skal hun kraftedeme for at vide, hvor skabet skal stå.